Lucky News, vi i dag kommer op på Tistrup Auto Service her på Vardevej 47 i Tistrup. Jeg står her med indehaver Søren Bøjskov. Søren, jeg kan forstå, det er snart tiden, I skal til at flytte. Hvorfor skal du lige pludselig have flyttet lokaler her? Hvad er baggrunden for, I var på kig efter noget andet? Jamen, vi har sådan en periode gået lidt, hvad skal vi? Jeg gearet op med en ekstra mekaniker sidste efterår, og det har altså presset os lidt på pladsen. Så derfor har vi sådan lige været lidt udkig, hvad skal vi gøre? Finde nogle andre lokaler, eller muligheder måske for at bygge ud, eller et eller andet. Ja. Men så kom de nye lokaler på Vesterbys tidlige ejendom. Det fik vi handlet her i vinter. Ja. Men lad det mig på sinde at blive i byen? Helt sikkert. Ja? Helt sikkert. Vi havde godt nok tilbud om at kunne rykke øst på. Men vi valgte at blive i området, fordi vi synes egentlig, at vi er glade ved at være her og bo her. Og synes jo, at vi har en rigtig god butik her i byen her ved os. Hvor mange år er tiden, at du overtog det her for Erik? Det er 13 år siden. 13 år siden? Ja. Der er jo nok nogen, der spørger sig selv, hvad slår du mere og mere over på specialbiler, som vi ser, der er meget i dag her? Bliver der mindre plads til den almindelige bil? Nej. Grunden til, at vi egentlig er på udsigt efter mere plads, det er selvfølgelig, at vores niche med specialbiler også fylder en del. Men vi har også en ret stor tilgang af helt almindelige biler. Ja. Med service og operation. Vi får rigtig mange kunder fra vores opland, Horne, Ølgod, Skovlund, rundt omkring. Ja. Tag til sidst i det her optagelse her, der synes jeg, inden vi skal op og se på det nye her, for I skal selvfølgelig følge med derude i serien her, for vi skal op og have en snak omkring det nye. Så følg med her, så kommer vi på igen op ved det nye. Ja, kunderne hos Tistrup Autoservice, de får en lidt anden idyl ved at komme herop. Vi er i udkanten, nordlige del af Tistrup. Og nu vil vi gå op og kigge på det sammen med Søren Bøjskov her, så I kan følge med her. Mange steder, der har de jo VIP-lounge, kan man sige, til deres kunder. Men her, der får de natur på dit nye sted her. Vi står her på Tistrup Autoservice ny location, kan man sige, Søren. Ja. Får du VIP-lounge, eller må de nøjes med den fantastisk flotte idyl, der heroppe? Vi får faktisk en lille VIP-lounge. Der bliver en lille fin kundevendt område, hvor mellem par lænestole og noget. Der passer lidt i stilen, skal man sige. Så. Ja, men de kan gå ud og nyde. Også nyde naturen rundt om. Ja. Så, nej, men ser, nu vil vi lige gå ind og kigge på det inden, så I kan jo følge med her. Ja, vi må sige, det er flotte lokaler, Tistrup Autoservice er kommet til her, så nu vil vi gå ind og kigge på det. Ja, Søren, så er vi jo kommet indenfor i de nye gemakker her, og jeg kan se, I er i gang med at lave gulv. Hvor stor bliver det her, hvor mange lifte får I? Jamen, vi kommer til at ende på 8 lifte, ja. Så der bliver fuld hus hernede. Ja. Mandskabet på det nye sted, hvad bliver det? Jamen, vi vil blive fortsat, som vi er nu, 6 mekanikere, ja. Og min kone Charlotte på kontoret, ja. Og så mig selv. Ja. Vi skal høre lidt om, hvornår er meningen, at de nye kunder, de ikke skal ind på Vardevej 47, men skal lidt nordent? Lidt mere nordpå, ja. Vi regner med at starte, eller det gør vi, starter 2. juli her på matriklen. Ja. Og det er egentlig ligesom, vi er samme firma, som vi altid har været, bare på en ny lokation. Ja, så ellers noget, du kan løfte sløret for omkring det nye sted her. Har du lidt omkring, skal der være en reception på en tidspunkt? Det skal der, men nu går vi lige lidt imod sommerferie og gør en ved, så det bliver nok lige umiddelbart lige efter sommerferien, hvor vi laver noget åbent hus og noget. Vil der blive lidt, hvad skal man kalde det, hvor I fader lidt ned under flygtningen? Der vil blive en enkelt eller to dage, hvor vi kører ind på og lige har bare lige nødreparationer, ja. Og så flytter samtidig. Når man kigger hen ad gulvet her, du må godt vende rundt og se Søren også.
Hvad skal der ske i weekenden her? Jamen her i weekenden, der bliver den overflade behandlet, malet, gulvet, sådan at det bliver nemt, pæn og til at holde ren også. Ja, så det bliver til at arbejde med. Ja. Så, jamen Søren, jeg ved ikke, hvis ikke du har mere, så vil vi igen, jeg vil sige, vi vil jo være endelig glæder os til at vise frem for både gamle og nye kunder, og håber der i fremtiden, at vi kan give endnu længere op. Og vi kan slå fast, her kan fru Jensen også komme. Simpelthen. Ja. Ja. Så jamen, skal vi ønske god weekend til den derude, så? Jo, lad os gøre det. Ja, godt.